Hvis man overvejer at få adgangskontrol til sit fitnesscenter, så kan man jo bruge den klassiske løsning med en brik. Man kan også vælge at sige, at vi bruger kun koder. Der er jo noget usikkert med hensyn til koder. Men der er også en tredje mulighed, og det er sådan noget som sygesikringskort. Hvis man lægger mærke til det, så alle sygesikringskort har jo en stregkode hernede i bunden. Det bruges til adgang til de ubemandede biblioteker. Stregkoden består sådan set bare af ens CPR-nummer, ikke andet. Det er de 10 cifre, der står på selve strimlen. Men hvis man øger sikkerheden med, at man også har en foto taget til hver bruger til fitnesscenteret, jamen så kan man ikke rigtig snyde med det. Billedet skal jo gerne matche med sygesikringskortet. Og det er jo sådan så, at man kan lave systemet sådan, så hver gang man trækker kortet igennem, jamen så vil billedet opstå på selve skærmen derinde, så man ikke er i tvivl. Og hvis man har et hold, så kan man se faktisk alle brugernes profilbilleder. Så sikkerheden er i top også med de her sådan kort. Ulempen er selvfølgelig bare, at anlægget så ikke kan finansiere sig selv, fordi i brikløsningerne, der er det jo som regel en depositum på selve brikken, der er en god del af startsummen til at få etableret anlægget. Hvis man bruger sit sygesikringskort, jamen så har brugerne i forvejen kortet, og så ligger der altså ikke nogen etableringsomkostning der. Til gengæld er det jo super simpelt, for hvis det er sådan, at man har en webadministrationssystem, som sørger for indtastning af brugerne, jamen så skal brugeren jo selv indtaste CPR-nummeret, og på den måde har de allerede givet sig selv en brik eller et kort. Så når kunden kommer, så skal de jo sådan set bare sørge for at trække den igennem systemet derude, eller præsentere det. Der findes forskellige læsetyper med hensyn til stregkode, og så kan de få adgang. Og det fungerer jo på samme vis ligesom med brikkerne. Nummeret til stregkoden står bare i stedet for simpelthen briknummeret. Så det er altså et godt forslag til dem, som der kører UDBC-link til en fremmed registreringsdatabase, hvor man så ikke har problematikken med at få udleveret brikker og få synkroniseret briknummeret mellem det ene system og det andet system. Man kan jo så også sige, at hvis ens kort af en eller anden årsag er blevet slidt, jamen så kan man jo kombinere det med et tastatur, sådan at man til nød kan bruge det til at komme ind i lokalet. Man kan selvfølgelig også bare vælge at bruge permanent, men så er det nok bedre i den løsning, hvor man har det inde i centret, ligesom vi har lavet den her lille puls. Så når man præsenterer sit kort eller sin kode, så vælger man så, jamen jeg skal til hold A, hold B eller hold C, og derved så står for statistikken og registreringen af, hvilken adgang de har. Ja, det var ligesom stregkoder til fitnesscenteret.